Så, nu er vi startet. Okay. Hej bloggen, og velkommen til den her video. Nu har vi fundet sådan noget her beanbossel, som vi gerne vil lave. Det der, hvor der er to af dem her jelly beans, som enten smager det ene eller det andet, og så skal man spise den, og så skal vi se, hvem der får den dårlige, og hvem der ikke får den dårlige. Ja, og det gælder med slugen. Ja, vi har aftalt, at vi skal sluge selve bønnen. Prøv på det. Ja, men vi må gerne spille ud bagefter. Okay, så vi starter bare. Så har vi dem her fra starten her. Enten så er det sure sokker eller tutti frutti. 3, 2, 1. Tutti frutti. Ej, det smager bare sure sokker. Gør det? Prøv mig. Ej. Jeg har altså ikke lyst. Hallo, jeg kan ikke. Det smager virkelig Tyk. Jeg har ikke lyst til det. Må jeg godt slutte med vand? Okay. Kommer enten... jeg har ikke engang lyst til det her. Jamen, det bliver du nødt til. Og så tager vi denne her, fordi den er ikke så slem. Enten så er det lawn clippings, nyslået græs eller lime. 3, 2, 1. Lime. Jeg tror også, det er lime. Ja. Jeg er begge to lime. Vi ved jo ikke, hvad det kan godt være, at det ikke er. Jeg er ikke så god til smag. Nej. Enten så er det popcorn, smørpopcorn eller rådden æg. Jeg begynder altså at græde. 3, 2, 1. Nej, det er rådden æg. Ej, det er slemt, den her. Ja, virkelig. Ej, det er klamt der, så. Baby wipes eller coconut, den er ikke så slem. Jeg vil gerne smage coconut. Jeg har ikke smagt det. 3, 2, 1. Coconut. Det var rart lige at få den her væk. Eller, den smager til baby wipes, den her. Men Jeg den ved ikke, smager hvordan godt. baby wipes smager. Men det smager. Baby wipes, det er sådan nogle servietter numsen med. Så det er baby numser med, er det ikke? Er det ikke? Jeg ved ikke. Ja, eller renseservietter. Ja. Ej, det her, det er baby wipes, tror jeg. Den smager faktisk lidt sæbe. Okay, så lad os gå videre til bræk eller fersken. Ej, eller bliver jeg altid ked af det. 3, 2, 1. Ej, det er bræk. Den der, som egentlig siger. Ej, jeg får stjerne for. Hallo, den laver bare sådan cirkel i munden. Det er virkelig klamt. Hallo, fuck, det er klamt. Så tager vi slemme nu, når vi er i gang. Hvad er det for en? Canned dog food. Hvad betyder det? Hundemad. Hundemad. Eller chokoladepudding. Ej, det jeg bliver altså ked af. Har du fået dem før? Okay, så nu får jeg sikkert en dårlig. Så. Ja, jeg gør. Jeg får den dårlige. Det kan jeg se på dig. Du har smagt den. Nej. Det smager. Det smager dåse kattemad. Min er chokolade. Ja, Chokoladepudding. Hvor er det duft. Det smager det der på dåse, ikke? Er den meget slem? Slemmere end vomit? Okay.
Den var virkelig slem, den der bræk. Ej, jeg tror, jeg har det rigtig dårligt. Den var rigtig dårligt. Klar til at gå videre. Bussemænd og juicy pære tilbage. Eller toothpaste og berry blue, altså tandpasta. Ja, men den vil jeg jo helst have til sidst. Nej, for det er kedeligt her. De går toothpaste eller berry blue. Tandpasta. Tandpasta smager godt. Det smager Colgate. Det smager der. Det smager faktisk en tyggegummi. Det der. Min er blåbær. Min den smager det der, hvad fanden er det hedder? Det der isbjørn tyggegummi, har I ikke set det? Nå, okay. Så lørdagsturen. Bussemænd eller pære. Vi skal have en 4 pære. 3. Jeg tror, det er bussemænd på til om 1. Bussemænd. Det er i hvert fald ikke pære. Okay. Den smager lidt sjovt, synes jeg. Ej, Det er nok ikke så god. Ej, jeg ved altså ikke, om det er bussemand, for det smager ikke af pære. Men det smager heller ikke af bussemand. Ej, hallo, den er lidt saltet. Den er stadigvæk, jeg kan ikke sluge den. Og bare at sige til sig selv, at den ikke smager dårligt. Ej, heller ikke få den ned. Så. Ja, jeg tror, det var det. Så. Der er det. Ja. Det var ikke så slemt igen. Det synes jeg faktisk, at alle sammen skulle prøve. Nu har man bare sådan lidt bussemænd til at sidde i tænderne. Men det er vel sådan det er. Ja, det var egentlig alt for den her video. Hej hej!